mennesker, som aldrig rigtig hører, eller hører alting uden at høre spor. Der er nogen, der bare taler i en køer, hvad er der mund ved alle de ord? Så jeg hører meget mere, end de siger, og de siger, jeg sagde noget, jeg ikke har sagt. Og når ordene skræmmer og forvirrer, ja, så er vi altid på vagt. Der må der være en bedre måde, men hvad skal jeg finde på? Jeg må bruge et sprog, som alle kan forstå.